Så er der gået 6 dage fra at jeg spirede de her frø og smed dem i jorden til at de er blevet til små fine planter. Det er White Widow Autoflower og det er Mango Kush Autoflower fra Greenhouse. Og hvordan er det gået? Det skal jeg fortælle jer. Jeg spirede 20 frø af White Widow, og ud af det har jeg fået 13 planter. Jeg spirede 19 frø fra Mango Kush, og ud af det har jeg fået 17 planter. Ud af de 13 White Widow planter er der 2, som ikke er blevet til noget. Indtil videre. Det kan jo ske, at der er flere, der må lade livet. Nå, undskyld. De 2, de er ikke blevet til noget, så der er 11 tilbage, og de 11, de ser sådan set fine nok ud. De er ikke helt lige store, og er ikke særlig uniformeret. Jeg ved ikke hvorfor at det er sådan, men jeg vil tro, at Greenhouse White Widow-genetikken måske er lidt gammel, og jeg ved ikke, om den er blevet svag. I don't know. Jeg gætter bare. Herover er der 17 ud af 19, der spirede. Det er en ny strain, og genetikken er også ny, og derfor tror jeg, at den er stærkere. Jeg vil nok gå for at vælge deres nye, og så måske ikke bruge så meget af deres gamle strains. For jeg har faktisk hørt, at deres gamle strains ikke har så stor en succesratio med at spire. Man kan påstå, at jeg har gjort noget forkert, men det vil jeg påstå, at jeg ikke har, fordi jeg har brugt præcis samme metode til at spire alle frøene, og her har jeg trods alt fået 17 ud af 19 frem. Og det er jo ikke dumt. Men jeg tror, jeg fik sagt 6 dage. Der er gået 9 dage fra, at de spirede fra frø til planter, er de 9 dage gamle. Jeg har vandet dem en gang før, og der har jeg givet dem det her powder feeding, som jeg nævnte. Det er pulverform, og man blander 1 gram per liter vand. Det har jeg gjort, og jeg har fodret dem med det, og det har de taget godt imod. Faktisk kom jeg til at give dem for meget, men det er styr på den her gang. Jeg vander dem med 1 deciliter per plante, og jeg har vandet heroppe, der er det blandet med det pulver der. Når jeg så vander mine planter, så løber vandet jo igennem og ud i den grønne bakke, og det kan jeg sådan set godt lide, så kan jeg hælde det over i min gryde og genanvende det, og på den måde spare på både vandet og på min gødningforbrug. Så. De er alle sammen vandet nu. De har fået en deciliter af vand, der er pH-justeret, og så er der powder feeding i. Som sagt har jeg 11 planter tilbage her, og 17 ud af 19 er blevet til planter herover. Nu må vi så se, om de får sollys nok ned til at opnå en størrelse, der gør de værd at beholde. Det er autoflower frø, og derfor vil de gå i frø, eller i blomst. De vil gå i blomst af sig selv, når de er blevet omkring 5 uger, måske 6 uger. Og hvis de til den tid ikke er store nok til ligesom at give et afkast, så kan man sgu lige så godt kassere dem. Og det er man desværre nødt til, ellers så går man bare og spilder sin tid. Det er der ikke nogen grund til. Så nu vil jeg holde øje med dem. De er uniformerede, og det ser fint nok ud indtil videre. Jeg vil plante dem om en gang i weekenden, når de kommer op på 3-4 bladsæt. Og så vil jeg se, hvordan det kommer til at gå med dem i de næste 5-6 uger. Og så får I noget at vide selvfølgelig. Lægger en ny video op til den tid. Held og lykke med jeres planter. God ryger. Legalisere og giv den gas med at sprede propagandaen. Yep.